Velkommen i CoBOT-lab. Vi vil i dag gennemgå 3 spørgsmål, du skal stille dig selv, når du vil oversætte manuelle processer til automation. Det første spørgsmål er vores emner egnet til automation? Jeg vil komme med nogle eksempler. Nogle emner kan være nemme at håndtere, simple, ensartede. Andre kan være meget komplekse i udformningen og kan være svære at placere korrekt. Et andet komplekst problem er organiske materialer. Der er ikke 2 emner, der er ens, hvilket øger kompleksiteten i vores opgave. De kan lægge hulter til bulter, hvilket er svært i en automationsproces, eller man kan måske allerede have dem ordnet på en måde, så de står i mønstre. Man kan også anvende fiksturer, sådan at man er sikker på, at ens emner ligger ens, og man kan bruge fiksturerne rundt i resten af sin produktion. Spørgsmål nummer 2. Kan vores processer automatiseres? Jeg vil give nogle eksempler. Det kunne være for eksempel slibning eller polering. Kan vi anvende samme procesmetode? Vi kan måske anvende samme slibepapir, kornstørrelser. Få operatørerne til at fortælle noget om deres erfaringer om slibemønstre, hastigheder og hvor hårdt de trykker. Og så kan man overføre det til en robot. Det kunne være iskruning af skruer, hvor man anvender de samme skruer og anvender det udstyr, man også har brugt manuelt, og blot monterer det i en holder på en robot. Nogle gange kan det måske være en fordel, at man skifter processen ud med en lidt anden. Det kunne være en, der stod med en fugepistol, hvor man ved at montere noget specialudstyr på en robot, kan få kontrol over processen, doseringsmængden, hastigheden, og dermed også få en væsentlig bedre kvalitet af sin proces. Der findes selvfølgelig også processer, som man ikke har set automatiseret før. Der skal man være lidt varsom. Man skal måske lave nogle testforsøg for at finde ud af, har vi mulighed for at overføre den her manuelle proces til en automatiseret proces. Spørgsmål nummer 3. Er vores organisation klar til automatisering? Det kræver opbakning oppe fra ledelsen, men det kræver også opbakning fra de folk, der skal arbejde med det i det daglige. De personer, der står med det manuelle arbejde i dag, de skal måske opkvalificeres. Det kan være, at man skal have ekstern hjælp til denne opgave. Vi ser gerne, at det er dem, der står med en opgave i dag manuelt, som efterspørger, kan vi dog ikke få en robot til det her? Det vil give dem et stort engagement i at automatisere de processer, som de selv er med til at udvælge.